Kan det betale sig for dig at få en mobil betalingsterminal fra Nets? Nets tilbyder den perfekte betalingsløsning til den selvstændige erhvervsdrivende. For eksempel dyrlægen, flyttemanden, gartneren, pizzamanden, hundelufteren, eller som her, tømmermesteren Erik. Før Erik fik en betalingsløsning fra Nets, skrev han regninger ud om aftenen og sendte dem til sine kunder. Betalingen faldt derfor først 14 dage efter, at Erik havde tid til at lave regninger, og det var jo vel at mærke, hvis kunderne huskede at betale til tiden. Med en mobil betalingsløsning får Erik nu sine penge med det samme. Han slipper for at skrive rykkerbreve, har forbedret sin likviditet betydeligt, og bedst af alt kan han nu bruge sin tid om aftenen til at se en god film, eller hvad han nu har lyst til. Gå ind på terminalshop.dk og læs mere om vores udlejningsterminaler. De er ikke blot hurtige og driftsikre, de er også overraskende billige at leje. Nets, det betaler sig.